Emil, hvor er du? Du kommer for sent. Hallo? Emil? Hallo, hvor er du henne? Lige her. Ja, hvor? Jeg kan ikke se dig nogen steder. Lige her. Nå, wow. Lol, okay. Nå. Hvad så der allesammen, og velkommen til endnu en episode af Triers Verden. Og vi står her, hvor vi slap sidst, ved vores enchantment table. Og jeg vil lige hurtigt tage animation mode af. Eller ikke animation mode, men cinematic mode, det er den her lækre en her, hvor man kan ja, meget flot. Men vi skal simpelthen udvikle det her til at vi henter nogle tools. Og jeg tænker lige på at vi skal have hentet den der deer pickaxe og så lige have enchantet den med fortune. Jamen nej, ikke vores deer pickaxe, fordi vi har masser jern, så det skal vi egentlig bare have brugt, fordi jern pickaxe med med fortune, så det giver lige så godt som en deer pickaxe jo. Det eneste der gør forskel, det er jo bare at deer pickaxe den er hurtigere. Så hvis vi bare skal have fortune, så vil jeg råde til at man bare benytter jern pickaxe. Sådan der. Ja. Så. Ja. Men jeg har to jern pickaxes her. Hvor mange lapis har du med dig? 22. Okay, det er fint. Okay. Så skal vi simpelthen til at enchant vores første ting herinde på Triers Verden. Det bliver meget spændende. Men vi håber, I har lagt mærke til den nye kvalitet, som der er på videoerne, fordi den kvalitet, det er noget, som har plaget os i rigtig, rigtig lang tid, og det er noget, som har taget rigtig lang tid. Fortune 3, efficiency 4. Kunne det være bedre? GG. Det er perfekt. Så lad os gå lige rigtig videre. Jamen ved I hvad, drenge og piger? Jeg tror, vi smutter ned i minen for at hugge de der diamanter. Ja, men vi klipper ikke. Kom bare dog. Okay. I har faktisk ikke været hernede før, eller nede på rundtur, eller the triatur hernede før, så det skal nok blive spændende også. Men Emil? Ja? Jeg troede, jeg havde mistet dig. Nå, vi skal lige finde ud af, hvor gangen den går ind. Det er her. Okay. Er det her? Ja, her, hvor vi gjorde det der. Simpelthen bare videre her. Her kan I se, der har noget redstone, og der er, ja. Så vi skal Har du en pickaxe til mig? Sådan der, 4 diamonds. Jeg har en pickaxe til mig? Ja, det har jeg. Jeg har den der, men den skal du ikke bruge til at hugge diamonds med. Nej, men må jeg gerne låne den der pickaxe nu? Jeg vil gerne lige hurtigt hugge den her cube der herover, fordi der er også en til cube. Selfish. Nej, men der er også en til cube, så hvis lige se, ja. Der kom min far hjem. Vi cutter lige, også når vi er henne ved den. Ja, så er vi simpelthen ved at være fremme, og da-da-da-da-da-da-da. Det er simpelthen den diamond cube, jeg snakker om, og lad os bare begynde på at hugge den. Emil, du skal ikke hugge den med din, fordi at det her er fortune. Vi har 16 diamonds. Det er rigtig godt. Jeg tror, er der ikke noget? Jo, der er faktisk mere herinde. Ja. Jo. Bare kom den her vej. Var det over i min side eller din? Det var, vi samlede faktisk vejene her. Så. Jeg tror lige, jeg hugger noget kul her, fordi jeg skal lige hurtigt. Men ja, som I kan se, så har vi hugget rimelig langt. Her. Jeg har fundet det. Er diamonds med der? Ja. Er det også en cube? Nej. Hvor mange er der? Det ved jeg ikke. Nå. Men hvor langt hen er det? Er det meget langt? Er det over i din bane? Nej. Okay. Vi sætter bare lige nogle torches her rundt omkring. Ah, ew. Hvad? Det er to. Hvad? Det er to stykker. Ja, og det kan stadig blive til 4. Det er over en pickaxe, så det er faktisk to svære også. Men hvorhen er du? Jamen, jeg er på vej. Okay. Du er bare gået ret langt. Ja. Her kommer vi i hvert fald til obsidian. Og her kommer vi til vores fælles gang. Nøj, hvor er du dum. Du er gået tilbage. Nej.
Jeg er gået frem og frem og frem og frem og frem. Du er gået tilbage. Nej, jeg er gået frem og frem. Det kan du se på recordingen bagefter. Vi kommer ikke til vores fælles gang her. Jeg kommer bare til sådan tre. Ja. Ja, det er ikke tilbage. Jamen, så er du gået for langt. Okay. Jamen, så går jeg tilbage igen. By the way, de maps, eller de item frames, jeg har på mig her, de skal benyttes til et kæmpe map, som vi laver meget senere. Og vi har... Hvad er det, det der 3'er-studie? Ja, vi har i tanker om et 3'er-studie, hvor vi starter i hver video. Ja. Så det bygger vi herinde, i hvert fald. Ja, altså vi bygger et 3'er-studie, hvor der kommer mega fede banner og så videre. Hvor der så også kommer et map, sådan en rigtig tv-studie. Er det lige der, hvor du er der? Ja, du gik for langt. Okay. Og den så starter vi simpelthen... Hvad? Den vil jeg gerne hook. Okay, så skal du droppe diamonds ned til mig. Aha. Okay, Richie bitch. Og der kom faktisk mange, gjorde det, ikke? Hvor mange? 6. 6 stykker. Så har vi... Hvor giver man? 22. Her, Emil, vi deler dem lige op. Jamen, det gør ikke noget. Fordi, men hvis den ene er større... 6. Her. Okay. Hvad, der er ikke mere, vel? Jo, et sted mere, tror jeg. Nå ja, der er sådan en cube igen, ikke? Jo, det er der. Og vi er allerede rige, kan I se det, drenge? Vi har godt med ting. Vi kan lige tage den her ned. Det var derfor, det var så vigtigt. Nu kigger jeg lige her. Hvad? Hvad er vigtigt? Det var bare lige det der. Nå. Nå. Det er derfor det er vigtigt at Hvad? Nå, sådan der. Det er derfor det er vigtigt at vi skulle have det der enchantment table. Okay, nu har jeg glemt det igen. Sådan der, easy. Jeg er faktisk ret sulten lige nu. Altså in real life. Ja, jeg ved ikke om det kunne høres på recording. Min mave, den knurrede lige. Så ja. Jeg har ikke engang noget mad med ned, så jeg kan... Jo, jeg har noget weed. Så kan jeg smoke det. Ha. Er det her? Hvad laver du? Du havde ændret settings. Nå ja, jeg ændrede det til easy. Okay, jeg tror vi er ved at være der. Er det her? Prøv at se, hvis jeg var død der, ikke? Så var det skidt. Det er lige her, er det ikke? Jo. Og hvor den er det? Er det den her vej? Er det det? Nej. Det var bare fordi der var sådan en ravine. Ej, hvorhen er det? Det her. Hvor mange er det? Det er 1, 2. Men der er lava under, så pas på. Det er ikke her. Nå, men der er også diamonds lige her. Det der er der 3. Jeg spurgte dig lige, hvad der er nede. Au. Okay. Du huggede det ikke lige. Seriøst, mistede du lige det? Nej, jeg huggede ikke nogen. Jo, du huggede en. Nej, det gør jeg ikke. Okay. Du kan bare hugge den her, for eksempel. Den der lige der. Så kan du også hugge de andre der. Hvor mange? 7. Okay, giv mig noget. Ja, kommer du lige den her vej? Vi skal lige op igen. Fordi ja. Jeg tager lige mit crafting table med. Jeg tror vi klipper her igen, fordi det er ret langt op. Så er vi simpelthen tilbage. I kan se her, vi er kommet op på jorden igen. Og vi har fået samlet en rigtig masse mange diamonds. Ja, men nu sover vi lige. Ja, vi sover lige. Det var en rigtig lang tur. En rigtig dejlig lang tur. Dejlig var det nok ikke, men nej. Okay, vi har 23 diamonds, og jeg tænker lidt, at vi skal gøre brug af dem, fordi nu skal vi altså enchante for vildt. Vi har også dem der. Så jeg tænker lidt, du får 15 her, så kan vi lave nogle tools hver, okay? Ja, vi har 30 i alt, så får du 15 til nogle tools, og jeg får 15 til nogle tools. Okay, ikke? Fint. Så tager vi lige noget træ. Nogle sticks. Jeg har nogle sticks her. Okay. Og... Vi spurgte os, ja okay, jeg har et crafting table med, så vi kan sætte et crafting table derhenne. Fordi det burde vi jo egentlig også have, tænker jeg. Så. Tempo! Jeg har ikke engang noget mad, så. Nå. Jeg sætter et crafting table lige her. Det bliver vores
Mikkel. Prøv at sige sådan her, sådan her skændes mig og Mikkel. Det var ikke så godt, det der, Emil. Jamen, det er sådan, du flipper ud nogle gange, så siger det bare, puh, og så er det ej, jeg gasser. Vores sugarcane farm, den er, by the way, vokset igen, så det er ret dejligt. Men hvad har du tænkt dig at lave? Jeg skal i hvert fald have mig en pickaxe. Det skal jeg også. Nu kigger jeg lige sådan her. Og et svær, helt klart et svær. Og må jeg lige få den der pickaxe igen, Emil? Jeg brugte jo 30 levels på den, den der jernen der. Takker. Åh, jeg fik Unbreaking 3, Fortune 3 og CNC 4. På en, på sådan en der? Ja. Holy moly, okay. Jeg skal i hvert fald også have en. Så nu gør vi sådan der. Skifter ned med min gamle. Kan du ikke lige vente lidt, fordi jeg skal lige se, om der er et godt enchant her i. Hov. Smite 4 looting 2, come on. Jeg fik Silk Touch. Yes. Jeg fik Efficiency 4, Unbreaking 3 og Silk Touch 1. Kan det være meget bedre? Det her, I gør, drenge, det er virkelig, virkelig fedt. Det kan ikke være bedre. Så er det sagt. Åh, det er virkelig fedt. Endelig at få nogle ordentlige enchants. Jeg har prøvet at opleve mange gange, at enchants, de bare er for hver gang, man ligesom prøver, så er det bare blevet dårligere og dårligere og dårligere. Men har du lavet et svær? Emil, ved du, hvad du skal gøre, for hvis der står smite? Så skal du bare refresh et enchantment med sådan pickaxe her, for eksempel. Du skal ikke afprøve. Nu har jeg lavet 6 svær. Hvad laver du? 6 dias svær? Ja, giv mig lige det der lapista. Holy moly, det er det dummeste, du kan gøre. Jamen, prøv at se her. De 2 første, det var dem her. Jamen, nej. Holy moly. Ved du ikke, hvordan du skal gøre, hvis det bliver dårligt? Jo. Du skal refresh et enchant. Jamen det forsøgte jeg også, men jeg er ikke noob. Nej, men du skal refresh et enchant med et level. Et level. Det ved jeg godt. Åbenbart ikke. Så nu tager vi den der ind. Det hjælper ikke altid. Okay, det var også lort, mit svær. Ja, men det gør ikke noget, fordi jeg kan altid bygge op på mit svær. Altså jeg kan altid bruge, nu fik jeg Unbreaking 3 og Bane of Arthropods. Det kan jeg jo altid bygge sammen med et andet svær. Så... Det har du måske ikke tænkt over, eller hvad, Emil? Jo. Nu fik jeg så en økse med efficiency 4 og Unbreaking 3. Og så skal jeg bare have en skovl nu, som jeg helst gerne vil have Unbreaking 3 på, fordi at den bliver brugt ret. Prøv at se den her gris her, Mikkel. Det fik jeg så ikke. Men jeg kan lige hurtigt... Hvad? Prøv at se. Død. Okay, jeg har Bane of Arthropods 4 på, så jeg tror også, at den ikke er one-hitter. Arthropods? Ja. Det gør ikke så, den er one-hit. Nej. Jeg er fuldstændig dum. Okay, men jeg skal i hvert fald lige hen efter noget mad. Nu fik vi craftet fuld af sådan nogle her. Har du også, hvor mange diamonds har du tilbage? Jeg har 0. Så du har simpelthen brugt alle dine diamonds på svær? Jabba. Hashtag spil. Nej, også en pickaxe. Ja, så du har ikke økse eller skovl eller noget? Nix. Okay, jeg giver dig ikke nogen af mine da, det kan jeg godt love dig. Hvis du bare spilder dem væk på den måde, så... prøv at se her, Emil. Jeg vil gerne give dig den her. Nej tak. Jeg har sådan en her, ikke? Jeg har den her, så har jeg den der, så har jeg den der, så har jeg den her, ikke? Jeg har et helt toolset, og alligevel så har jeg 6 diamonds tilbage. Og du har valgt at bruge alt lortet på svær. Hvor dumt kan man være? Put det i crap-kisten her. Det er crap. Jo, det er. Sådan der. Nå. Jeg tror egentlig, det var det for den her episode. Ja, det lige sådan hurtigt en chant, og så lige få mine de der diamanter. Ja, og hvad sker der næste gang, Emil? Jamen, der sker der det... Bygger vi ikke videre på vores melonfarm? Jo. Det kunne faktisk være rigtig fedt. Så hvis du nåede den her episode, så please give videoen en like og en kommentar på, hvad vi muligvis skal gøre i næste episode. Vi er ikke helt sikre endnu, men det kan I gøre ved at skrive en kommentar, og så ses vi bare næste gang. Husk at tjekke Potion Host ud, den står i beskrivelsen, der kan I købe alle mulige fede, eller I kan købe servere, og ja, som for eksempel, hvis I gerne vil have jeres egen SMP eller sådan noget, så kan I købe det derinde til mega, mega billige priser. Så gå ind og tjek det ud. Der er faktisk en pris, som svarer til
Hvad fanden er det? Et pølsebrød og en, eller en hotdog, fransk furt, et eller andet lort om en måneden. Kajvurst. En kajvurst. Hver måned. Ej, 25 kroner om måneden. 25 kroner om måneden, det er en S&P. Men i hvert fald, I kan gå ind og tjekke det ud på potionhost.dk, og så ses vi bare i næste episode. Vi ses. Hej hej.